dag skal vi snakke om noget, som jeg har gået tænkt over, som jeg også lige synes, I skal vide, fordi det er faktisk noget sådan på en måde. Godmorgen, folkens. Velkommen til endnu en dag. Jeg har simpelthen lige været op at træne, og det var i Fitness World, og det er... Velkommen til 7 ting, du ikke vidste om Marcus Aude, og ja, jeg har fået den her udfordring af Mr. Forcing, og jeg tænkte, det kunne være sjovt at lave en video om det. Vi er blevet klogere siden sidst, men derfor skal man ikke aflyse hele programmet. Altså, så må man censurere det der ud, eller? 3, 2, 1, nu. Hej venner, og velkommen til den her nye serie, som hedder Mads vs. Subs, hvor det går ud på, at jeg spiller nogle two waiters i hver afsnit. Hvad så allesammen, velkommen tilbage til endnu en video her på kanalen. I dag skal vi prøve noget fucking grinende gutter, en idé jeg har fået, som jeg tror kan blive rigtig, rigtig. Hej og velkommen til Spørg Kasper. Det her det er den første Spørg Kasper i rækken. Hvis du finder muslims, så er det rigtig godt. Hvad for noget? Muslims. Muslims? Muslims. Du finder muslims. Det her det er åbenbart blevet til en serie, hvor at, jeg kan få lov til at komme ud med mine små diva-aggressioner. Hamlej, vi er ikke om sådan en video. Ej, den var ikke god. Hamlej. Dig. Ej. Godmorgen herfra New Zealand. Velkommen til. Lige nu er vi i en by, der hedder Te Anau. Okay, så velkommen til den her lille video. I ved jo alle sammen, hvem fanden jeg er, så det skipper vi. Jeg har været ude og hugge med 3. Så er vi simpelthen done. Klokken den er 3. Vi stod her en et par timer i hvert fald. Det var sygt hyggeligt at møde jer alle sammen igen. Det er en fornøjelse, når I kommer. This is the last time I'm gonna try today. If it don't work, I'm seriously going to bed. I'm pissed. Forgive me, Lord, for I have sinned. To uger, så faldt vi sgu i. Altså. En gang for alle, at lol, den er fucking lol. Okay, lad os så se. Så står der en mand med en flammedildo og en støvsuger. Hvad fuck sker der? Kode klart 1000 hver gang. Jeg elsker simpelthen julen. Det er noget... Stå nu ordentligt på det mål for helvede! Ja, jeg skyder nu, ikke? Hej alle sammen, og velkommen til en ny video her på min kanal. Jeg tænkte, at jeg vil lave en behind the scenes på min nyeste sketch, der hedder Portalen. Så drenge og piger. Ja, så... Eller helst, jeg har været bedre, det jeg kan tænke også. Det jeg har gjort i hvert fald, det er, at jeg har lavet et værelse i København hos min storsøster, faktisk. Hun bor nemlig... Og jeg er Mateus. Hej så sammen, velkommen til den her video. I dag der har vi Mateus med. Så lille dreng, og i dag der skal vi... Hej og velkommen tilbage. Her står vi igen i dag i Randers, hvor vi skal se... Vi skal lidt ud i gaderne og se på de flittige borgere. Drenge og piger, velkommen til den her video her. I dag der skal vi altså lave noget super, super spændende, fordi vi har... tilbage til min kanal. Jeg skal lave en efterårstag, og jeg tror, hvis det er... Jeg står og venter på taxamanden. Kom, så er taxamanden. Hvad hedder det? Der er stadig kommet nogen. What the fuck, Mr. Gringer? Godt mærke, jeg lige skal i gang igen. Du strækker lige det ud. Hey, og velkommen til den her video. I bliver lidt midt lige ind i det her, fordi jeg faktisk fik super... Hej alle sammen. Mit navn er Jeppe Ølgaard. Tusind tak for at du trykker på den video her. Lige nu står jeg i Thailand, og mig og min kammerat Mads med ud rejse. Okay, jeg tænker simpelthen... What? At det er blevet tid til, at I skal lære lidt om, hvem jeg egentlig er.
Velkommen tilbage, squad. Hvad så, squad? Velkommen tilbage til en ny video. I dag, der er... Hvor gammel er du? Jeg er 15, og jeg bliver 16 her til den 16. marts. Så det er jo 16-16. Det her, det er vores udvalgte spot. Det er her, hvor det skal være. Det er et dejligt liv her på gymnasiet. Med mig i. Og Henning og Flemming. Og Jørgen og Lars. Også dem. Og Henriette. Timerne, de slutter simpelthen 20 minutter for tidligere, så betyder det... Det er det meget, meget farlige vand, jeg har herhenne. Det ved jeg godt. Må jeg lige stille jer et spørgsmål? Ja, selvfølgelig. Hvad tid rådede du banken? Jeg havde jo ikke nogen penge. Hvorfor er det ikke det? Her, der er der 100 flasker shots, og i dag... Hej alle sammen. Jeg vil gerne lave en cinnamon shot. Og ved godt, det er originalt. Det er pisse originalt. Men... Så må vi se, om YouTube de gider at smide min video i algoritmen denne her gang. Det tror jeg ikke, men man kan jo altid håbe. Ja, ja. Oh my god, hvor er jeg sulten. Hvad skete der lige der? Wow! En Google Home-enhed. Hej ja! Så ja, vi vil begynde på at lave nogle let's plays her. Og vi er begyndt på en helt ny verden. Hej folkens. Oh, hej folkens. Har du nogensinde tænkt på, hvordan det vil være at være en bold?